Hej og velkommen til en lille video, hvor vi skal have taget temperaturen på valgkampen. Det er jo min lille gennemgang af, hvad der sket det sidste døgns tid. Hvad for et parti har gjort noget godt? Hvem har gjort noget skidt? Hvad virker? Hvad virker ikke? Og hvad synes jeg, der har været godt? Og hvad har været dårligt? En af de ting, jeg synes, der har været dårligt, det er at se, at man fortsætter med at ødelægge andre menneskers valgmateriale. Her der er det Isabella Arn fra De Konservative, som har fået tegnet et par forlygter på sin plakat. Hun tager det heldigvis på en rigtig god måde og siger, at du må tænke, hvad du vil om både mine bryster og plakater, men du skal holde fingrene for begge dele det er en rigtig god måde at lukke ned for det her på. Jeg synes simpelthen, at man skal til at opdrage folk noget bedre. Jeg er ligeglad med, om du skriver grimme ord på radikales plakater, om du tegner bryster på Isabella Arndt, eller om du sætter hagekors på nogen fra Dansk Folkeparti eller Nye Borgerlige. Vi må simpelthen have lov til at have, hvad vores holdning her i Danmark. Nå, jeg skal ikke skælde ud på jer, der ser videoen. Det er dem, som går og laver sådan noget pjat, man skal skælde ud på. Andre, der har haft en god dag i medierne, det var det hele blå og blok. De mødte op med et fempunktsprogram. Nu skulle vi have mere frihed til at vælge selv. Ja, eller det var faktisk ikke så god en sag, fordi man er allerede ude, og Jacob Ellemann er nødt til at trække i land, fordi det endte i en ny tørklædesag. Der blev jo stillet spørgsmål ved, om man må afvise en muslimsk hjemmehjælper under det frie valg, hvis hun går med tørklæde. Og det synes Ellemann Sørme godt, man måtte. Det er måske i presset det, at han har nogle venner, han gerne vil have med ind i sit regeringssamarbejde. Så måtte presstjenesten gå ud bagefter og fortælle, at det var faktisk slet ikke det, Jacob mente. Det er lidt flovt, at formanden for et parti bliver i rettesat af sin egen presafdeling. Det skal man have gjort bedre. Hvis man får meldt sådan noget ud, så er det, det åbnet op for, at alle kan skyde på en. Og en af dem, der skyder, det er Foras formand. Hun er lige frem i chok over, at man kan tage den debat. Det, øh, det, åbner en flanke, som man ikke har behov for i Blå Blok. Blå Blok har behov for at stå sammen. De har behov for at vise, at de har nogle alternative bud til, hvad der skal til. Og det hjælper ikke, at man er så nem at skyde på, når det allerede går galt, næsten før man er færdig med at holde presmødet. En anden, der er hurtig ud og samle handsken op om det frie valg, det er Pelle Dragsted fra Enhedslisten. Han slår jo på den her med, at man ikke må bo med sin ægtefælde i vores land, hvis at de kommer fra udlandet. Det er en klassisk sag med, at selvfølgelig skal man have lov til at importere sin ægtefælde, hvis man finder en i udlandet. Det behøver der ikke at være familiesammenføringsregler for. Det er en klassisk enhedsliste. Den skal de komme med. Og jeg vil næsten garantere, at de sidder og glæder sig meget til debatten, både i Dansk Folkeparti og i Nye Borgerlige, for de mener jo præcis det modsatte, så dem gør det nok ikke noget, at man får sparket den ind. Venstre og Næppe så er interesseret i at have en debat om det. En anden, som skal passe lidt på, det er vores statsminister. Statsministeren er nu blevet taget i at komme med en del usandheder i den her valgkamp, og i stedet for at tage den på de brede skuldre og sige, ja, jeg var lige hurtigt nok ude, så gemmer hun det på Instagram. Det er rigtig flot, hvis du sidder og holder en debat for, lad os bare sige, der er en million, der ser den, så mange kommer ikke på statsministerens Instagram og ser, at hun tager fejl og undskylder. Som Henrik Kvartrup kommer ind på, at Mette Frederiksen jo selv stod på folkemødet her til sommer og snakkede om, at journalisterne jo bare holdt mikrofonen for alle dem, der spredte løgne. Det er tre gange på en uge, at Mette Frederiksen nu igen er kommet til at sige noget, som at der ikke er hold i. Det skal man gøre bedre. Der er simpelthen for meget at tabe. Mette Frederiksen er stadigvæk statsminister, sådan som meningsmålingerne ser ud. Der er kommet nye meningsmålinger, der flytter lidt på det. Enhedslisten er i en enkelt meningsmåling komme meget langt ned under det resultat, de ellers har stået til. Det bliver spændende at se, om det er en bevægelse, der er i gang, eller om man har fået ringet til de forkerte, hvis du kigger på det med enhedslistens øjne. En historie, hvor man begynder at skrive om et parti, der er tilbagegang, det er sjældent en god ting, fordi det giver flere, der sådan trækker følehornene lidt til sig. Derfor så har Mette ikke behov for, at hun også bliver udstillet som en løgner, og en, der har lidt svært med sandheden. For øh, der er rigeligt med sager, at der bliver slået på med det med. Nu kommer FE-skandalen også. Der skal man nok være omkring midt nørdniveau, før man kender til den. Men det er jo forsvars efterretningstjeneste, hvor at man har aflyttet chefen og hjemsendt ham. Der vil Liberal Alliance have en kommission, der undersøger forløbet. Det har været et noget rudet forløb med Claus Hjort, der også er ind i det, og det øh, kommer nu frem, at både Mette Frederiksen og Barbara Bertelsen har været inde over. De to har i lang tid kørt et løb, hvor mange måske har følt, at de har været lidt for, de har været lidt for selvstændige, lad os sige det på den måde. Der er jo nogen, der mener, at Mette har en ledelsesstil, der sådan er på grænsen til diktatorisk. Hun er ikke god til at dele ansvaret, og det betyder så også, at andre, der har behov for et lille her i, i, i valgkampen, de går jo nu i gang med -sagen. Det er simpelthen de radikale, der nu åbner minksagen op igen. Mette er, er, er den, der skal tabe valget for Røde Blok. Mette skal simpelthen ikke ud i de her sager. Vi havde tre løgne under valgkampen. Nu kommer der nye oplysninger frem om, man har givet falske øh, oplysninger til dem, der har stemt for. Der er FE-skandalen, man også har været blandt ind i. Man skal til at lige holde øje med, hvordan vinden blæser. Det er ikke, det er ikke positivt for Mette Frederiksen lige nu. Der er også nogle historier om, at nogle af hendes ministre, de har brugt skyggekandidater for, at man kunne få et lidt lettere valg. Det, det begynder at tegne et billede af, at Socialdemokratiet, de, de kan godt løbe ind i nogle shitstorme her i løbet af valgkampen, især hvis man ikke får dem lukket. For øh, en god regel som politiker, det er at skynde sig og sige ja, det var en fejl, eller jeg gjorde det, eller jeg tager ansvar for det. Det der med at gå og gemme tingene og spille med lukkede kort, det er sjældent en god idé, for vælgerne de sidder derhjemme og tænker hvorfor skal jeg stemme på dig, hvis jeg ikke kan stole på dig? Derfor så er Socialdemokratiets opgave de næste par dage, det er at få lukket ned, for al det her kritik. Lad være med at blive udstillet som en løgner. Lad være med at få den til at bide sig fast ud i befolkningen. De blå vil gøre alt, hvad de kan for på alle medier og dele historien om, at Mette har løjet. Man vil banke lyn hurtigt til, at de radikale også er begyndt at kigge på minkskandalen. Minkskandalen, der fredede de jo Mette Frederiksen ved kun at give hende en næse. Hvis de nu kommer ud med en historie om, at Mette har løjet over for dem, så begynder det at blive kritisk. Men vi skal også have noget, der er godt. Det gode er, at Brøndby er begyndt at vise, hvad det er, at deres kandidater på førsthold, de vil. Vi har Mads Hermansen her, han vil stå på mål for dig. Det er nok meget godt. Brøndbys sæson har ikke været den bedste i år, men det er en god lille gimmick, hvor man sådan får brugt valget til også at lave lidt sjov med, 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 med hvad hedder det, sit eget hold. Den, den, kan jeg godt lide. Det er væsentligt bedre end at tegne bryster på Isabella Arndt eller Hagekors på dem fra Nyborgerlige. Jeg håber, at du fik et lille overblik over, hvad der er sket det sidste døgns tid, og må ikke, der kommer en video igen i morgen. Kan du have en rigtig god dag.